Nej, han er over 100, han skal op med godt. Ja, der er det. Hvad er fint nok med det? Ja, tålmodighed. Det jeg siger. Jeg kunne sige det. Exakt hvad jeg siger. Den samme ting kan man ikke sige, det får 7 gange til ramme. Og det gør man det. Første gang så gør man det nøjagtigt lige gang næste kører ind i. Så er det 7 gange i træk, eller så kan man tålmodighed. Man kan godt trække ham med løn på 20 minutter i går. Ja. Han stod kloge der på 20 minutter, og kørte ind klokken i dag. Ja, det går ikke at køre halvlæger her. Nej, hvad fanden sker der? Hvad er det? Det var det. Ja, psykotri i det. Ja, det er godt. Ja, det er meget godt. Ja. Vi har problemer med indkørsler på kontroller, og de kører rundt i det der. Det er en god, det er